formiddagen. Der er nogen af os i hvert fald, som man godt synes på formiddagen. Jeg er rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Og nu kan jeg spørge en masse gange på sig. Det er en stor glæde, at Danmarks Biblioteksforenings kulturudvalg i vores samarbejde med Odense Kommune og Bibliotek, som også gør konferencen her, og byder velkommen til Danmarks Biblioteksforenings kulturkonference. Dejligt at se jer. Og en stor tak til Odense. Vores hovedfokus i dag er kultur som udviklingskraft, og som en genvej til at skabe attraktive rum i byen, rammer og tænke ud til borgerne. I udvalget tror vi nemlig ikke, at kultur og er også kulturen en af de allerstørste faktorer i forhold til at skabe ny inspiration, nye kulturoplevelser og nye dejlige bygninger. Vi holder kulturkonference hver andet år, og vi får altid emner op, som har relation til biblioteksforeningens indsatsområde, og det handler om partnerskaber. Partnerskaber kan tænkes, skabes og bruges på mange måder, som programmet i dag også viser. En kommune, som uden så omtænker hele sin bymidte og sin havnefront og trafikale centrumstruktur, og samtidig indtænker et bibliotek og andre kulturaktiviteter som vigtige udviklingselementer i det nye bymiljø, der etableres. Selvom I et nyt byområde skaber et anderledes produktionsmiljø, der er sammenfødt med forskellige kunstarter og aktiviteter, som på Godsbanen i Aarhus. Når en kulturinstitution skaber nye muligheder for borgere og brugere, det som har i hjernen at give sig til at arbejde med eksterne partnere. Men, når man giver sig til at arbejde på tværs af kendte strukturer i egen og med andre kommuner, som man gør i Sønderborg og regionen Sønderjylland. Det er det bedste, man mener, altså at man bruger kultur som decideret udviklingskraft, har vi i DB's kulturudvalg ønsket at vide mere om. Og det skal vi derfor se nærmere på her i formiddag, i vores første session. Udgangspunkt i et konkret eksempel her fra Odense Kommune. Når vi har hørt om Odense processen her, løfter vi blikket lidt og kigger mere principielt i udviklingen i rum af biblioteker. Så den del har vi en serien af resultat for del af effekterne. Den del af hans arkitektstue, regnestue og international anerkendt som eksperter på dette felt. Birgitte Bundesen svarer, jeg ved ikke arkitekt selv, en specialist i offentlig rum og medforfatter til Jan Gels nye bog, Bygningsstudie, som udkommer her i år. Det er nye år, hun er bag sin rater og styrer forløbet af tiden, og det mindst står for spørgsmål og debat efter formiddagens planlæg. Udviklingsforsøgsel 1 er udviklet med kulturfokus. Odense Kommune har store planer for byen for ny udvikling af byrådet og havnen, og med kulturen og besmættede aktiviteter, inklusiv nyt bibliotek, hovedbibliotek og centrum. Vi skal høre tre oplæg fra tre centrale udviklingsaktører. Først, det sker der i byrådet og i havnen i Odense, den politiske satsning. Anders Kommune, når han er ekspert med forhælder, men vi er så heldige, at Anders Lige Bærensen, lige hos medlem af Odense By og Kulturudvalg, og som også er redaktør og forfatter, har påført sig i løbet af de næste 15 minutter tid, at fortælle om de store planer, som man fra politisk hold har arbejdet med. Efter Anders skal vi høre om den helhedstænkning, som skal være med til at virkeliggøre de politiske planer. Her står kulturchef og kulturchef og chef af Alexander i Odense, som er lige opført i sit indlæg, som hedder Kulturen som dynamisk faktor i byudvikling, planprocesser og helhedstænkning. Og så sætter vi formiddagens første session af Visionen for det nyeste Kulturbiblioteksprojekt med statsbibliotekar Kjeldstad Andreasen, og han fortæller om Kulturbibliotek med børneservice, turisme og meget, meget mere i flere af de sætter. Så kan I sende velkommen alle sammen, og værsgo til Anders Sene Bil.